Hvad koster det at knuse en by? 2.000 talenter sølv. 2 år. 4.000 lig i lejren under murene. Og en krig, der vil lægge alt det i ruiner, som Athen har opbygget gennem et halvt århundrede. Ved forårets udgang i 432 f.Kr. kontrollerer det athenske søforbund mere end 170 poleis. Tributten strømmer til statskassen på Akropolis. Flåden, 200 trigere, vogter Ægæerhavet. Perikles står på magtens tinde. Alt fungerer. Lige indtil en by nægter at adlyde. Potidaia. En lille polis på den smalle landtange på Chalkidiki. Ikke Athen, ikke Korinth, ikke Sparta. En lille by i udkanten af den græske verden. Men det er netop denne by, der bliver punktet, hvor hele systemet knækker. Potidaia er et paradoks. Det er en korintisk koloni. Den er grundlagt af Korinth, den ærer sit ophav, og der sendes stadig embedsmænd dertil fra moderbyen. Men den betaler tribut til Athen. 2 herrer over én by. Denne kløft har eksisteret længe, og indtil nu har man tolereret den. I Athen tolererer man den ikke længere. Thukydid udlægger logikken koldt og kontant. Athen mistænker Potidaia for at planlægge et frafald. Det er ikke en formodning, det er en diagnose. Perikles bygger ikke sin politik på tillid, men på kontrol. Det athenske søforbund er for længst ophørt med at være et forbund. Det er en skattemaskine med en flåde. Enhver, der vakler, er en trussel. Ikke fordi de er stærke, men fordi de statuerer et eksempel. Netop derfor stiller Athen et ultimatum. Kravene lyder som en række sanktioner, der eksekveres over tid. Nedriv den sydlige bymur. Ikke blot en befæstning, men et symbol på uafhængighed. En mur af sten, som byen afskærmer sig med mod Athens vilje. Udlever gidsler. Levende garantier for lydighed. Og endelig, forvis de korintiske embedsmænd. Bryd med moderbyen. Offentligt og for altid. Potidaias borgere forstår det. Dette er ikke forhandlinger. Det er et valg uden valgmuligheder. Mens borgerne i selve Athen stemmer på agoraen og diskuterer love, dikterer deres flåde betingelserne for byer, der ikke har stemmeret. Det er ikke en modstrid i det athenske system. Det er selve dets essens. Demokrati indadtil, diktat udadtil. Thukydid kalder det ikke hykleri. Han beskriver blot kendsgerningerne. Og kendsgerningerne taler for sig selv. Men i denne historie er der en tredje spiller. Stille, beregnende. Det er ham, der først tændte lunden. Perdikas, kongen af Makedonien, er kort forinden ret uklar med Athen. Årsagen er en territorialstrid, penge og en bror, hvis krav på tronen athenerne støttede. Perdikas er langhukommende og pragmatisk. Han udsender budbringere til byerne på Chalkidiki med en opfordring til at forene sig mod Athen. Til Korinth med et hint om muligheder. Til Sparta med løfter. Perdikas kæmper ikke selv. Han skaber de omstændigheder, der gør krig uundgåelig for alle andre. Potidaia er hans første redskab. Det forstår man i Athen. Netop derfor er kravene til Potidaia så hårde. Perikles ser ikke blot et oprør i en enkelt by. Han ser en voksende ildebrand ved de nordlige grænser. Chalkidiki, Makedonien og Korinth i baggrunden. Hvis Potidaia falder fra og overlever, vil andre følge efter. Derfor må Potidaia ikke overleve. Potidaias borgere sender en delegation til Athen. De er villige til at forhandle, og men betingelserne er ukendte. Men sideløbende sender de en delegation til Sparta. Det er ikke forsigtighed. Det er desperation hos et folk, der forstår, at diplomatiet er den sidste chance før katastrofen. Sparta giver et hemmeligt løfte.
Hvis Athen angriber Potidaia, vil Sparta invadere Attika. Det lyder vægtigt. Men løftet er hemmeligt, og invasionen ligger et ubestemt sted i fremtiden. Det hjælper ikke Potidaia her og nu. Sommeren 432 før Kristus. Pilen er allerede afsendt. Ultimatummet hænger over byen. Forhandlingerne er gået i stå. Et sted på Grækenlands veje er folk allerede i bevægelse, som vil ændre alt. Fra Korinth mod nord drager en afdeling. Ikke en hær endnu. Blot frivillige, som det officielt kaldes. Fra Korinth mod nord drager en afdeling. Officielt er de frivillige. Folk, der selv har besluttet at hjælpe en beslægtet by. Korinth har formelt intet med det at gøre. Det er en løgn, som alle accepterer, fordi den tjener alles interesser. Korinth kan ikke gå i åben krig med Athen. Den 30-årige fredsaftale er formelt stadig gældende. At bryde den vil give Athen et påskud og sætte hele det peloponnesiske forbund på spil, før Sparta er klar. Derfor gør Korinth, hvad stormagter gør, når de ønsker krigens gevinster uden dens konsekvenser. De sender mænd uden faner. Afdelingen ledes af Aristeus, søn af Adimantus. En strateg og korinther til marv og ben. Thukydid nævner ham direkte. Det er ham, der leder den korinthiske hær, som angiveligt består af frivillige. Omkring 1600 hoplitter og 400 lette krigere. Det er ikke en spontan samling af sympatisører. Det er en organiseret militær operation med en kommandør, udrustning og en fastlagt rute. De rykker hurtigt frem. Aristeus forstår, at tiden er det eneste, der arbejder for Potidaia. Den athenske flåde er endnu ikke nået til Chalkidikis kyst. Hvis de når frem før flåden, kan de opbygge et forsvar, befæste positioner og organisere de allierede. Mens Aristeus fører sine mænd mod nord, kommer den hellenske verden i bevægelse. Byerne på Chalkidiki, som Perdikas har bearbejdet, rører på sig. Olynthos, den største af dem, modtager flygtninge fra mindre bosættelser og begynder at danne et nyt forsvarsforbund. Det er ikke en tilfældig indskydelse, men en forberedt manøvre. Perdikas tilbyder dem jord og garantier mod en alliance mod Athen. Aftalen er indgået i stilhed, uden skriftlige kontrakter. Blot en forståelse mellem parter, der ønsker det samme. Chalkidiki ophører med at være en rolig periferi. Det bliver en frontlinje. I Athen ser man det, og reaktionen er øjeblikkelig. Folkeforsamlingen vedtager en ekspedition. 30 skibe og 1000 hoplitter under ledelse af Archestratos. Den officielle opgave er at tvinge Potidaia til at acceptere ultimatummet. Den reelle opgave er at knuse oprøret, før det breder sig. Archestratos ankommer til kysten ved Makedonien og Chalkidiki. Han ser omfanget af frafaldet og indser, at hans styrker er utilstrækkelige. Han sender rapport til Athen. Der er brug for forstærkninger. Athen sender yderligere 2.000 hoplitter og 40 skibe. Kommandoen overgives til Kallias, søn af Kallias. Mens skibene krydser Ægæerhavet, løber rygterne hurtigere end dem. På Chalkidiki spredes nyheden. Den uovervindelige athenske flåde er på vej. Det er ingen overdrivelse. Athen har på dette tidspunkt ikke tabt en eneste større søkampagne i 50 år. Deres navn alene er et argument. Nogle byer vakler. Skal de slutte sig til Potidaia eller vente? Styrke tiltrækker, men frygt holder dem tilbage. Aristeus forstår, at jo længere de venter, desto færre allierede vil de have. Han træffer en beslutning. Potidaia afviser officielt Athens ultimatum. Det er ikke en spontan beslutning truffet af skræmte borgere. Bag den ligger Aristeus' beregninger og Spartas løfter. Potidaias borgere ved, at de går i krig. De vælger den bevidst, fordi alternativet forekommer værre. At medrive muren, udlevere gidsler og forvise korintherne ville være en langsom kapitulation og enden på deres selvstændighed. Med våben i hånd
har de i det mindste en chance. En lille chance, men dog en chance. I Korint følger øvrigheden begivenhederne med indøvet kølighed. Ingen krig, ingen indblanding. Blot frivillige, der har ønsket at hjælpe. Hvis Aristeus vinder, har Korint vundet uden formelt at have brudt traktaten. Hvis han taber, er der intet officielt grundlag for anklager. Det er en kynisk konstruktion, der fungerer lige indtil begivenhederne selv river den fra hinanden. Sparta forholder sig officielt tavs, men det hemmelige løfte er givet. Eforerne ved, hvad der sker i nord. De kender til Aristeus og de korintiske frivillige, og de gør intet for at stoppe det. Spartas tavshed er i sig selv en beslutning. Således udspiller der sig i sommeren 432 f.Kr. det, som historikere senere vil betegne som en stedfortræderkrig. Korint kæmper gennem Aristeus, Perdikas kæmper gennem Khalkidikerne, Sparta opmuntrer med sin tavshed. Og Potidaia, den lille by på den smalle landtange, bærer hele vægten af denne konstruktion. Den athenske flåde nærmer sig. Kallias fører 40 trier langs Khalkidikis kyst. På dækkene står 2.000 hoplitter i fuld udrustning. Bronze, spyd og skjolde, prydet med den athenske ule. Aristeus ser skibene og stiller sine mænd op. Landtangen ved Potidaia er smal, og det er dens eneste fordel. Hvis han udnytter terrænet korrekt, kan han forsøge at fange athenerne i en knibtangsmanøvre. Han vil selv stå imod hovedstyrken, mens afdelingen fra Olynthos skal slå til bagfra. Beregningen er logisk. Næsten alt er forudset. Næsten. Aristeus deler sin hær. Han tager selv opstilling mod de athenske hovedstyrker på landtangen. Olynthos afdelingen får til opgave at slå til fra nord mod Kallias' ryg, når han er optaget af kampen. En knivtangsmanøvre. En simpel plan. Hvis den lykkes, vil athenerne befinde sig mellem to fronter på en smal stribe land ved vandet. Kallias landsætter sine tropper. 2.000 hoplitter går i land, formaterer sig og indtager deres positioner. Morgen på pallende landtangen. Til venstre havet, til højre havet. Forude Aristeus' formation. Først rykker de lette skytter frem. Spyd, sten og korte udfald. De føler sig frem og tester fjenden. Derefter følger infanteriet. Hoplitterne støder sammen. Phalanx mod phalanx. Det er ikke en duel på færdigheder, men en kollision af masser. 8 rækker af skjolde, 8 rækker af spyd. Den forreste række presser mod fjendens forreste række. Skjold mod skjold. Bryst mod bryst. De bagerste rækker skubber på de forreste, som igen presser fjenden. Kun de første 2 rækker kan nå fjenden. Resten leverer blot det rå tryk. Bronzens klang, skafter der knækker, skrig og støv. Aristeus holder midten, og hans korinter kæmper bravt. Men athenerne presser på med deres overmagt og tyngde. Kallias kaster sine mænd frem, meter for meter. Aristeus' formation begynder at give efter. Og her gør Aristeus det, man mindst venter af ham. Han trækker sig ikke tilbage. Han bryder igennem den athenske formations flanke. Han sprænger linjen og river sig løs fra den generelle kamp. Med en udvalgt afdeling bevæger han sig langs kysten. Et rent gennembrud. Teknisk set strålende. Han ser sig tilbage. Resten af hans hær er knust. Olynthus-afdelingen kom aldrig. Thukydid forklarer det kort. Athenerne havde opstillet en dækningsstyrke. En separat afdeling var placeret mellem Olynthus og landtangen. Da olyntikerne rykkede ud for at hjælpe Aristeus, blev de stoppet. Knivtangen lukkede sig aldrig. Den ene halvdel af planen virkede, den anden ikke. Uden deres kommandør og uden støtte bryder korinterne og de allierede sammen. De, der kan, flygter mod Potidaias mure. Portene åbnes for at modtage de flygtende og smækkes derefter i.
Aristeus står udenfor med en håndfuld mænd. Vejen til byen er afskåret af athenske afdelinger. Han træffer den eneste mulige beslutning. Langs kysten, vadende i vandkanten under en byge af pile, bryder han ind i Potidaia fra den anden side. Han når frem og kommer ind bag portene. Kallias behersker slagmarken. Athen har vundet slaget. Men Kallias er faldet. Han døde i kamp. Thukydid nævner det uden detaljer, blot som et faktum. Kommandøren for den athenske hær bliver dræbt på sejrens dag. Det er vigtigt. Ikke som en tragedie, men som en detalje, der viser prisen. Landtangen er taget, men intet er givet gratis. Thukydid nævner ikke de præcise tabstal for begge sider, men udfaldet er entydigt. De besejrede oprørere har trukket sig tilbage bag murene. Athen kontrollerer adgangen til byen. Potidaia er spærret inde. Nu begynder en anden krig. Langsom, dyr og grusom. De athenske strateger inspicerer landtangen. Potidaia ligger på en smal stribe land, der forbinder Pallene-halvøen med fastlandet. At storme byen vil betyde store tab under murene med et uforudsigeligt resultat. En storm på en befæstet by betyder stormstiger, kogende olie og forsvarere på tinderne. Det er risiko og store tab. Athen vælger en anden vej. Belejring, sult, tid. Det første de athenske ingeniører gør, er at påbegynde opførelsen af en mur. De stormer ikke, de bygger. Fra den nordlige side af landtangen, fra hav til hav, rejser der sig en belejringslinje. En voldgrav. En vold. Træbefæstninger og sidenhen sten. Metodisk, dag efter dag. Potidaias indbyggere ser til fra murene. Derinde befinder sig tusinder af mennesker. Civilbefolkningen, Aristeus' krigere og flygtninge fra de omkringliggende landsbyer, som nåede ind før athenerne spærrede adgang. Der er forsyninger, indtil videre. Murene er stærke, og havnen mod syd er stadig åben. Skibe kan stadig ankomme. Det er den sidste livline, der forbinder byen med omverdenen. Den sydlige søvej. Så længe den er åben, lever byen. Athen ser dette smuthul. Næste skridt er indlysende. Fra Athen ankommer en ny kommandør, Formion, søn af Strobilos. En af sin generations dygtigste athenske strateger. Han medbringer 1600 hoplitter. Hans opgave er enkel. Luk sydsiden. Formion bygger endnu en mur fra den sydlige side af landtangen. Efter samme princip. Voldgrav, vold, befæstninger fra hav til hav. Arbejdet tager tid, men det fuldføres. Da den sidste sektion af den sydlige mur møder vandet, lukkes ringen. 2 bælter af sten omfavner landtangen fra begge sider. Den athenske flåde blokerer adgangen fra havet. Intet skib kan anløbe havnen uden Athens tilladelse. Potidaia er fuldstændig afskåret fra omverdenen. Om morgenen, når tågen letter fra vandet, ser forsvarerne på de sydlige mure de athenske befæstninger. Sten og jord. En voldgrav, og bag den spyd. Bag spydene havet. Mod nord er synet det samme. Et sted derude, bag horisonten, ligger Korinth, Sparta og resten af verden. Nu er det en anden verden. Uopnåelig. Det er ikke et psykologisk trick. Det er en ingeniørmæssig beregning, der er mere effektiv end nogen belejringsmaskine. De athenske mure på Pallene landtangen er ikke blot befæstninger. Det er en arkitektur skabt til kvælning. 2 linjer fra hav til hav spærrer de eneste landveje. Ingen budbringer, ingen forsyninger og ingen militær afdeling kan passere ubemærket. Formion har bygget den sydlige mur således, at den støder helt ud til vandet i begge ender. Selv ved lavvande er der ingen passage. Inden for denne perimeter ligger byen. Et par tusinde mennesker. Thukydid nævner ikke det præcise indbyggertal, men i byen findes både civile
Aristeus' garnison og dem, der søgte tilflugt bag murene i de første dage. Mange munde at mætte, men begrænsede forsyninger. Udenfor ligger det athenske belejringskorps. Et par tusinde hoplitter, flåden for anker og regelmæssige vagtskifter. Rutine. Arbejde frem for kamp. Netop heri ligger planen. Athen har ikke i sinde at storme Potidaia. En storm betyder stiger mod murene, mænd under en byge af sten og pile og uforudsigelige tab ved portene. Thukydides fastslår, at de athenske strateger bevidst vælger belejringen. Det er dyrere i tid, men billigere i blod. I det mindste i athensk blod. Belejringsværkerne blev ikke rejst på en dag. Først kom den nordlige linje, umiddelbart efter slaget på landtangen. Mens Aristeus plejede sine sår bag byportene, afmærkede de athenske ingeniører voldgraven. Hundredvis af arbejdere, nogle slaver, andre hjælpetropper, gravede, slæbte sten og tømrede bjælker. Arbejdet foregik under beskyttelse af hoplitter, da et udfald fra byen når som helst kunne ødelægge de ufærdige sektioner. Der var flere udfald. Forsvarerne rykkede ud og angreb bygningsarbejderne, men athenerne slog dem tilbage. Muren fortsatte med at vokse. Da den nordlige sektion stod færdig, mistede Potidaia forbindelsen til fastlandet. Men den sydlige havn fungerede stadig. Skibe fra Korinth kunne i teorien levere forsyninger, indtil Formion ankom. Formion bygger metodisk. Hans 1600 mænd er ikke en angrebsstyrke, men arbejdskraft med våben. De opfører den sydlige mur på samme måde som den nordlige. Voldgrav, vold, palisade og siden sten. Flåden ligger for anker på begge sider af halvøen, og triererne patruljerer farvandet. Da den sydlige mur står færdig, mærkes det straks i byen. Ikke fordi det bliver proklameret, men fordi det sidste skib fra Korinth holder op med at komme. Stilheden i havnen er mere talende end nogen herold. Aristeus vurderer situationen nøgternt. Et gennembrud er umuligt, da de athenske linjer er korrekt opstillet. Forstærkninger vil ikke nå frem hurtigt. Korinth er ikke klar til åben krig, og Sparta tøver. Inde i byen er der krigere nok til at forsvare murene, men ikke til et åbent slag mod det athenske korps udenfor. Det eneste, der arbejder for forsvarerne, er tiden. Hvis belejringen trækker ud, bliver den bekostelig for Athen. Hvis Sparta holder sit løfte og invaderer Attika, vil Athen blive tvunget til at trække en del af styrkerne tilbage. Derfor gælder det om at holde ud. Udenfor betragter de athenske strateger de samme mure med den modsatte beregning. De har brug for én ting: at byen overgiver sig, før belejringen tømmer statskassen. Forsyningerne derinde er begrænsede. Om få måneder vil presset fra sulten udrette det, som spydene ikke kunne. Indtil videre forekommer beregningen fornuftig. Men murene står. Dagene bliver til uger. Ugerne til måneder. Belejringslejren bliver permanent. Der bygges barakker til hoplitterne. Der graves endnu en række voldgrave, denne gang for at beskytte selve lejren mod mulige angreb udefra fra Potidaias allierede på Kalkidiki. Flåden udskifter regelmæssigt sine besætninger. Alt dette koster penge. Hver eneste dag. Vagtposter står på bymurene. De betragter de athenske belejringsværker, snorlige linjer, der strækker sig ud i vandet i begge ender. De ser triernes sejl i horisonten. De ser røgen fra kogestederne i belejringslejren. Derude tilbereder folk mad, holder vagt og spiller terninger. Det er hærens vante liv på post. Herinde er alt anderledes. Byen lever, men den gør allerede regnskabet op. Den tæller sækkene med korn på lagrene. Den tæller amforerne med olie. Den tæller, hvor mange munde, der skal mættes hver dag. Og den indser, at disse tal kun bevæger sig i én retning. Sten og jord fra de 2 belejringsmure er blevet til en dødslykke om halsen på Pallenehalvøen. Den kan ikke skæres over indenfra.
Den kan ikke løsnes gennem forhandlinger. Athen vil ikke forhandle. Man kan kun vente på, at nogen udefra kommer og hugger den over. Men indtil videre kommer der ingen. Og i Athen, i Athenes tempel på Akropolis, åbner kassererne samtidig deres regnskabstavler. Tallene stiger. Hver dag under belejringen koster penge. Mange penge. Mere end man først havde antaget. I Athenes tempel på Akropolis åbner kassererne regnskabstavlerne. Tallene stiger. Hver dag under belejringen koster penge. Mange penge. Mere end man først havde antaget. Hvad koster det at holde en hær i udkanten af den græske verden? En athensk hoplit får 2 drakmer om dagen. Det er standardsatsen. En sømand på en trier får lidt mindre. Men der er mange af dem. Flere tusinde hoplitter i belejringslejren. Snesevis af trier for anker og på patrulje. Hver dag. Hver uge. Hver måned. Thukydid angiver et samlet tal uden yderligere kommentarer. Belejringen af Potidaia kostede Athen 2.000 talenter sølv. 2 år. 2.000 talenter. For at forstå omfanget. Athens samlede årlige indkomst fra det deliske søforbund var på magtens højdepunkt omkring 600 talenter. Potidaia kostede mere end 3 års budgetter for stormagten. Det er ikke blot militærudgifter. Det er en økonomisk overladning. Perikles vidste det. Han traf beslutningen bevidst. Logikken var jernhård på papiret. At lade Potidaia slippe ustraffet vil vise hele forbundet, at modstand betaler sig. Prisen for en bys oprør kan ikke sammenlignes med prisen for systemets opløsning. Statskassen vil lide, men systemet vil overleve. Det var en kalkyle. Grusom og, efter imperiets bogføring, logisk. Problemet var blot, at kalkylen ikke tog højde for tiden. Ved udgangen af det første belejringsår havde lejren ved Pallene udviklet en infrastruktur, der i omfang mindede om en lille by. Barakker, lagre, smedjer til reparation af våben, indhegninger til pakdyr, særlige områder for hver enhed. Alt dette skal mættes, vedligeholdes og forsynes. Korn kommer af søvejen. Athen kontrollerer Ægæerhavet, det er sandt, men at kontrollere havet og at organisere en uafbrudt forsyningslinje, hundreder af stadier hjemmefra, er 2 forskellige opgaver. Vinterstorme indstiller skibsfarten i ugevis. Når stormen raser over Ægæerhavet, søger transportskibene ly i de nærmeste havne og venter. Lejren på Pallene venter sammen med dem og tærer imens på lagrene. Lagrene er beregnet på forhånd. Men vinteren i 431 f.Kr. viser sig at være hård. Flere transporter er forsinkede. Rationerne i lejren reduceres midlertidigt. Det er ikke en katastrofe, men det er et signal. Triere kræver konstant vedligeholdelse. Træskrog i saltvand svulmer op og rådner. De har brug for at tørre og blive tjæret. Ideelt set skal en trier trækkes på land hver anden måned. Under en aktiv blokade er dette ikke muligt for hele flåden på én gang. Skibene repareres på skift. En del af flåden er altid sødygtig, mens en anden er på land. Dette kræver tømrere, tjære, reb og reserveårer. Hver åre koster penge. Hver tømrer skal have løn. I den athenske statskasse registreres alt dette. Fragmenter af finansielle inskriptioner er bevaret. Sten, hvor de athenske kasserere indhuggede udgifterne. Omhyggeligt. Kolonne efter kolonne. Soldaternes løn. Indkøb af korn. Reparation af flåden. Betalinger til entreprenører. Stenen lyver ikke. Athen bruger i denne periode omkring 1 talent om dagen på Potidaia for hver par 100 mand i garnisonen. Tallene varierer alt efter styrkens sammensætning. Det er ikke en katastrofe i den første måned. Heller ikke i den anden. Men belejringen trækker ud. Samtidig har Athen udgifter andre steder. Perdikas i Makedonien kræver opmærksomhed.
De kalkidiske allierede til Putidaya truer lejlighedsvis belejringslejren fra nord. De skal holdes i skak. Det kræver yderligere ekspeditioner, flere skibe og flere mænd. Athens reservefond, de 6.000 talenter, som Perikles opbevarede som en urørlig reserve til brug i en storkrig, begynder at svinde ind. Langsomt, men stødt. Perikles taler åbent om dette foran folkeforsamlingen. Thukydid gengiver hans ord. Athen er rigt. Flåden er stærk. Systemet fungerer. Putidaya er en midlertidig byrde. Det vil blive løst. Man skal blot holde ud. Folkeforsamlingen stemmer for at fortsætte belejringen. Men der er en detalje, som Perikles ikke nævner offentligt. De 2.000 talenter til Putidaya er penge, der ikke længere kan bruges på flåden, på byggeri eller på de allierede. På alt det, der holder imperiet sammen i fredstid. Imperiet lever ikke kun af magt. Det lever af konstante investeringer i sin egen styrke. Byggerierne på Akropolis, nye triere, uddelinger til borgerne. Alt dette er den politiske lim, der får Athens demokrati til at fungere. Når pengene opsluges af belejringen af en genstridig by, bliver denne lim tyndere. Endnu er det ikke synligt. Akropolis bygges færdig. Festlighederne afholdes som planlagt. Livet i Athen går sin gang. Men i kasserernes regnskaber taler tallene deres eget sprog. Belejringen, der var tænkt som en hurtig og statuerende afstraffelse, forvandles til en kronisk overladning. For hver måned Putidaya holder stand, mister Athen ikke kun sølv. De mister fleksibilitet, evnen til at reagere på trusler andre steder. Og truslerne lader ikke vente på sig. I Korinth forstår man dette. I Sparta ligeså. Mens Athen er bundet i nord, vokser det politiske pres på Peloponnes. Korinth indstiller ikke sit virke. De indsamler argumenter. De forbereder taler. De venter på det øjeblik, hvor de kan træde frem for det peloponnesiske forbunds forsamling og sige: Se, hvad Athen gør. Se på Putidaya. Se og træf jeres beslutning. Og inde i den belejrede by, bag murene, der endnu holder stand, svinder kornlagerne i depoterne dag for dag. Langsomt, uundgåeligt. Som sølvet i den athenske statskasse. Kornlagerne i byens depoter svinder dag for dag. Langsomt, uundgåeligt. Som sølvet i den athenske statskasse. De første, der mærkede det, var ikke soldaterne. Soldaterne får deres rationer efter forskrifterne. En hær uden styrke er værdiløs. De første, der mærkede det, var borgerne. De gamle. Børnene. Dem, der ikke bærer spyd eller står på murene. Rationerne reduceres. Først umærkeligt, siden drastisk. Korn i en antik by er ikke blot føde. Det er et politisk barometer. Så længe der er korn, holder byen stand psykologisk. Når det begynder at blive afmålt efter vægt, efter dage og efter hoveder, knækker noget i folk, før murene giver efter. Putidaya går ind i den første vinter under belejring. Chalkidike om vinteren er ikke som Attika. Nordenvind, kulde og regn, der slår over i sne. Murene bliver fugtige. Der er træk i husene. Selv brændslet skal der rationeres på. Aristeas betragter denne aritmetik og forstår situationen før alle andre. Han er militærmand. Hans opgave var at bryde blokaden eller skaffe forstærkninger. Intet af det skete. Korinth sendte ikke en flåde. Sparta invaderede ikke Attika. I hvert fald ikke så hurtigt, som de havde lovet. Uden for murene sker der ting. Men det foregår i storpolitikkens tempo. Herinde er rytmen dikteret af sult. Aristeas træffer en beslutning, som Thukydid noterer uden fordømmelse, blot som en kendsgerning. Han forlader byen. Om natten. På et skib med en lille afdeling.
Formelt set for at organisere hjælp udefra, rejse allierede i Chalkidike og føre aktive operationer mod athenerne uden for blokaden. Det betragtes ikke som fejhed efter antikkens strategiske standarder. En kommandør, der er spærret inde i en belejret by, er ubrugelig som strateg. Men faktum er, at kommandøren forlader byen. Borgerne bliver tilbage. Hvordan han præcis slap gennem den athenske søblokade, præciserer Thukydid ikke. Nat, mørke og kendskab til de lokale farvande har spillet ind. Athens patruljer kan ikke dække hele vandområdet på én gang. En sprække i blokaden blev fundet, og Aristeas udnyttede den. Efter hans afgang er det de lokale officerer, der bliver i byen. Mænd, der kender murene og deres medborgere. Men de har hverken forbindelser til omverdenen eller indflydelse i Korinth eller Sparta. De kan kun holde stand og vente. Vinteren bider sig fast. Lagrene svinder. Rationerne reduceres igen. Nu sker det ikke længere i det skjulte. Nu annonceres det åbent. Så og så meget korn per mand per dag. Et tal, der tillader overlevelse, men ikke mæthed. Overlevelse. Byens myndigheder foretager en folketælling. Hvor mange munde? Hvor mange forsyninger? Hvor mange dage? Det er den kolde overlevelsesmatematik, som blev udført i enhver belejret by i antikken. Resultatet er altid det samme. Forsyningerne er knap så store, som man kunne ønske. Døden begynder at indfinde sig. Først som følge af de sygdomme, der altid ledsager underernæring. Immunforsvaret svigter. En forkølelse bliver til lungebetændelse. Et maveonde fører til døden. Begravelserne bliver hyppigere. Det er endnu ikke en katastrofe. Men det er ikke længere blot en belejring. Det er en langsom udtæring af en levende organisme. I den athenske lejr udenfor er billedet et andet. Der er også koldt, og nordenvinden blæser også her. Men der ankommer skibe, med korn, med vin, med olivenolie. Vagterne passer deres poster, varmer sig ved bålene og spiser varm grød. Det er ikke luksus, men det er et liv, hvor man ikke behøver at tælle hver eneste håndfuld mad. Kontrasten mellem de to sider af voldgraven bliver fysisk mærkbar. Forsvarerne på murene ser lejrens lys. Lugten af røg og mad bæres ind imellem med vinden. Psykologisk krigsførelse kræver ikke en særlig plan. Den er indbygget i selve belejringens natur. Månederne går. I de krøniker, der er overleveret gennem Diodorus Siculus, dukker en detalje op, som viser, hvor vidt det var kommet. De belejrede var ifølge hans vidnesbyrd drevet til det yderste. Til det punkt, hvor man spiste det, man i fredstid ikke nævner. Diodorus skriver direkte om kannibalisme blandt de belejrede potidarianere. Historikere diskuterer troværdigheden af dette. Thukydid bekræfter det ikke. Men Thukydid er generelt tilbageholdende med detaljer om civilbefolkningens lidelser. Han skriver om strategi, ikke om lig i gyderne. En ting er sikker. Ved slutningen af det andet belejringsår var byen i en tilstand, som grækerne kort kaldte ananke. Nødvendighed. En tilstand, hvor alle gængse normer for adfærd ophører med at gælde, fordi kun ét betyder noget. At overleve. Det er ikke en metafor. Det er en diagnose. Udenfor, i belejringslejren, fører de athenske strateger deres tabeller. Forsyningerne i byen er ifølge deres skøn ved at være opbrugt. Modstanden kan ikke fortsætte længe. Snart vil byen bede om vilkår for overgivelse. De har ret i deres vurdering, men de tager fejl af tidsrammen. Ikke for første gang under denne belejring. Og i Grækenland, mens Potidaia dør bag sine mure, udspiller der sig et helt andet teater. Der, hvor der ikke er sult, ingen mure og ingen lig i gyderne. Der, hvor mænd i kitommer sidder og drikker vin, mens de holder taler. I Sparta samles det Peloponnesiske forbundsråd. Og Korinth bruger Potidaias dødskamp som det tungeste argument i debatten om, hvorvidt der skal være krig eller ej.
I Sparta samles det Peloponnesiske Forbunds råd. Og Korinth bruger Potidaias dødskamp som det tungeste argument i debatten om, hvorvidt der skal være krig eller ej. Forsamlingssalen i Sparta er ikke som et athensk teater. Her er ingen amfiteatralske rækker eller tusindvis af borgere. Det er en snæver kreds. Repræsentanter for de allierede poliser, eforer, konger. Mænd, der træffer beslutninger uden offentlig retorik. Korintherne taler først, og de taler hårdt. Thukydid gengiver essensen af deres tale i detaljer. Det er ikke en bøn om hjælp. Det er en anklage. Athen forrykker magtbalancen. Athen opsluger by efter by. Athen belejrer en korintisk koloni, netop nu, mens der holdes taler her. Sparta ser til og tier. Sparta tillader Athen at slavebinde Grækenland, mens de selv sidder bag deres mure og taler om forsigtighed. Korintherne beder ikke, de presser. I er de eneste af hellenerne, siger de til spartanerne gennem Thukydids pen, der forbliver passive og ikke styrker jeres position, men venter på fjendens angreb. Det er en bevidst offentlig ydmygelse. Korinth satser på den spartanske ære. Kalkylen er rigtig. Men før Sparta svarer, træder athenske udsendinge frem. De var i Sparta i et andet ærne og fik ordet. Thukydid noterer også dette. Athenerne undskylder ikke. De minder om. Athen vandt perserkrigene. Athen reddede Grækenland ved Salamis. Athen har ret til det, de besidder. Imperiet er ikke en forbrydelse. Det er et resultat. 2 argumenter. 2 syn på den samme virkelighed. Sparta lytter til begge sider. Derefter sendes de allierede ud. Spartanerne rådslår alene. Kong Archidamos, forsigtig, erfaren og med forståelse for Athens reelle magt, taler imod øjeblikkelig krig. Hans tale hos Thukydid er stemmen fra en mand, der tæller ressourcer, ikke følelser. Athen er rigt. De har en flåde. De har penge. En krig mod dem bliver langvarig. Man skal forberede sig på en sådan krig. Sparta er ikke klar. Eforen Sthenelaidas svarer kort. Meget kort. Thukydid gengiver hans ord næsten ordret. Athenerne har selv erkendt, at de handler uretfærdigt. Den, der handler uretfærdigt og selv erkender det, fortjener straf, ikke lange taler. Derefter sætter han spørgsmålet til afstemning, og han kræver, at det ikke sker ved råb, men ved, at man går til hver sin side af salen. De, der mener, at fredsaftalen er brudt, til højre. De, der ikke mener det, til venstre. Flertallet går til højre. Det er ikke en krigserklæring. Endnu ikke. Det er en beslutning om, at fredsaftalen er brudt. Men i begivenhedernes logik er forskellen mellem denne beslutning og krig blot et spørgsmål om få måneder. Mens der stemmes i Sparta, finder et andet møde sted i Athen. Perikles taler til borgerne. Thukydid gengiver hans strategi indgående. Gå ikke i landslag med det Peloponnesiske Forbund. Bevar flåden. Spar på statskassen. Hærg Peloponneses kyster med flådetogter. Vent til fjenden er udmattet. Det er strategien fra en mand, der ved, at Athen vil tabe i en direkte konfrontation. Sparta har Grækenlands bedste landhær, men Athen har havet. Perikles satser på asymmetri. På papiret er det den rigtige strategi. Folkeforsamlingen stemmer for den. Men der er en detalje, som Perikles' strategi ikke tager højde for. Eller rettere, han betragter det som et acceptabelt tab. Når den spartanske hær trænger ind i Attika, vil den begynde at ødelægge landsbyer, marker og olivenlunde. Perikles planlægger at evakuere landbefolkningen bag Athens mure. Lad Sparta brænde markerne. Flåden vil brødføde byen.
Statskassen vil holde. Det er en kold beregning, men den kræver én ting, at statskassen rent faktisk holder. Putydaja har allerede opslugt en enorm del af den, og krigen er endnu ikke for alvor begyndt. I Korinth hersker der efter det spartanske rådsmøde en behersket tilfredshed. Sagen er afgjort. Sparta har anerkendt traktatbruddet. Nu er det kun et spørgsmål om tid. Korinth vil få sin vilje. Athen vil blive stoppet. Putydaja hævnet og magtbalancen genoprettet. Sådan ser det ud fra Korinth. Fra Putydaja kan intet af dette ses. Byen ved ikke, at der er stemt i Sparta. Ingen budbringer kan slippe gennem blokaden. Inden for murene findes kun sult, kulde og svindende forsyninger. Her er ingen genlyd af storpolitik. Kun den daglige kamp for at overleve endnu et døgn. Her ligger denne historisk grusomme mekanik. Mens der i de trygge sale i Sparta og Korinth holdes taler om hellenernes frihed og retfærdighed, dør virkelige mennesker bag virkelige mure af sult. For de korintiske talere er Putydaja blot et argument, et redskab, en løftestang. Thukydid siger det ikke direkte, men hans tekst taler for sig selv. Spartas beslutning om at gå i krig er truffet. Nu følger begivenhederne deres egen logik. En logik, der ikke standser for en enkelt belejret by. En storkrig nærmer sig. Og den lille by på Pallene-halvøen fortsætter med at holde stand. Ikke fordi de håber på redning, men fordi der endnu ikke findes en udvej. Men snart vil Athen sende nye skibe. Og med disse skibe vil der ankomme noget, som ingen strateg havde planlagt. Noget, der vil dræbe flere mennesker end alle spyd i denne krig. Men snart ville Athen sende nye skibe afsted. Og på disse skibe ville noget ankomme, som ingen strateg havde planlagt. Noget, der ville kræve flere liv end samtlige spyd i denne krig. I foråret 430 f.Kr. udruster Athen forstærkninger til belejringsstyrken ved Potidaea. Ekspeditionen ledes af Hagnon, søn af Nikias. 4.000 hoplitter, 130 trier. Efter datidens standarder var det, for denne belejring, enorme styrker. Athen beslutter at gøre en ende på Potidaea hurtigt. Flåden stævner ud for Piræus. Den sætter kurs mod nord. På skibene er der sygdom. Thukydid ved dette med vished. Han har selv været syg og overlevet. Han beskriver pesten, leumos på græsk, med en klinisk præcision, der er uden sidestykke i antikkens litteratur. Den begynder med voldsom hovedfeber. Derefter følger betændelse i øjne og hals. Så kommer hoste, opkastning og kramper. Huden bliver rødlig og dækket af sår. Tørsten er uudholdelig og konstant. Folk kaster sig i brøndene. De fleste dør på den 7. eller 9. dag. Sygdommen kom til Athen fra Etiopien, bevægede sig gennem Egypten og Libyen og nåede Piræus. Thukydid noterer. Det var dengang athenerne for første gang talte om pest i havnen. Før det var intet lignende set i mands minde. Haunons flåde sejlede ud fra den inficerede by. 4.000 mand stod sammen på skibe. Trængsel, varme, vand fra fælles tønder, ideelle betingelser for smittespredning. Da skibene ankommer til Pallenes kyst og hoplitterne går i land, er sygdommen allerede i fuldt udbrud iblandt dem. Først rammes enkelte, derefter dusinvis. Siden mister optællingen sin mening. Belejringslejren er et overfyldt sted. Tusinder af mennesker på en smal stribe land. Barakkerne står tæt. Fælles køkkener, fælles latriner, fælles vandkilder. Infektionen bevæger sig gennem lejren som en løbeild gennem tørt græs. Det oprindelige belejringskorps, dem der allerede har været her i over et år,
møder de nyankomne. Og sammen med forstærkningerne modtager de det, de mindst af alt havde forventet. Hoplitterne falder. Ikke for pile, ikke for spyd, men for feber og kramper i deres egne barakker. Hanong forsøger at gribe ind. Han bringer flåden tæt på murene og forsøger at indlede stormløb. Thukydides rapporterer. I løbet af 40 dages belejringsarbejde mister hans korps over 1.500 mand ud af 4.000. Næsten hver tredje. Ikke i kamp, men af sygdom. Dette er ikke blot tab lidt under en belejring. Det er en biologisk katastrofe midt i en militærlejr. Stormløbet lykkedes ikke. Ikke fordi murene er uindtagelige, men fordi den hær, der skal storme dem, ligger i barakkerne med brændende hud og ikke kan løfte et skjold. Hanong træffer sin beslutning. Han indskiber de syge og sejler tilbage til Athen. Dette er den eneste fornuftige beslutning ud fra et militært synspunkt. At beholde et inficeret korps i lejren ville betyde undergangen for både dem og dem, der stod der i forvejen. Han sejler væk. Han efterlader de døde, dem, der ikke nåede at blive indskibet, eller som døde i de sidste dage. Og han efterlader det oprindelige belejringskorps, overladt til den sygdom, som de nyankomne havde bragt med sig. De, der allerede havde stået ved Potidaea i over et år, lever nu i den lejr, hvor Hanongs mænd døde. Smitten har bidt sig fast i jorden, i vandet og i luften i barakkerne. Dødsfaldene fortsætter, nu blandt belejringens veteraner. Det billede, der tegner sig under Potidaeas mure i sommeren 430 f.Kr., ligner intet andet i antikkens krigsførelse. En stormagts enorme hær står foran en lille by. Byen sulter. Hæren dør af sygdom. Begge sider er udmattede. Begge sider fortsætter. Fordi ingen af dem har andre udveje. Inde i byen hører Potidaeas borgere lydene fra lejren. Stønnen. Indimellem skrig. De ser røgen fra begravelsesbålene. Det ene efter det andet. Mange. Alt for mange til at være tabt fra kamp. For der er ingen kampe. Noget sker udenfor. Hvad det præcis er, ved de ikke med sikkerhed. Men det ligner ikke en sejrrig hær. Det vækker dog ikke håb om frelse. Selvom fjenden er svækket, er belejringen ikke ophævet. Flådens mure ved horisonten er der stadig. Gravene er ikke fyldt op. De nordlige og sydlige belejringsmure står fast. Men det ændrer forventningens psykologi. Dem udenfor er også dødelige. Også de er sårbare. Også de betaler prisen. I Athen lægger pesten på dette tidspunkt byen øde indefra. Thukydides beskriver det sociale forfald. Folk holder op med at overholde lovene, fordi de ikke tror, de vil leve længe nok til at blive stillet til ansvar. Templerne er fyldt med døende. Lig ligger i gaderne. De hellige områder på Akropolis bliver til interimistiske gravpladser. Perikles mister sine sønner. Begge dør af pesten. Han bliver selv syg. Han overlever, men som et forandret menneske. Sygdommen dræber ham ikke øjeblikkeligt, men tærer på ham. Lidt over et år senere dør han. Og Thukydides forbinder direkte hans død med pestens eftervirkninger. Perikles' strategi var lagt an på en langvarig krig mod det Peloponnesiske forbund. Den krævede en velfyldt statskasse, en stærk flåde og en sund hær. Pesten ødelægger den tredje betingelse her og nu. Og statskassen er allerede undermineret af Potidaea. Den store belejring, udtænkt som et redskab til imperial kontrol, er blevet en fælde for Athen selv. Byen udsulter Potidaea, mens pesten udsulter den athenske hær, blot hurtigere og mere nådesløst. Belejringskorpset bliver stående. Folk dør, men murene forlades ikke. Der kommer ingen ordre om tilbagetog. Athen viger ikke. Vinteren nærmer sig igen. Den anden vinter.
Inde i Potidaea er forsyningerne sluppet op. Udenfor står en hær, der er knægtet af sygdom, men som stadig ikke er forsvundet. 2 udmattede modstandere stiger på hinanden over graven. Noget må briste først. Og det vil ske hurtigere, end man tror i Athen. Noget må briste først. Og det vil ske hurtigere, end man tror i Athen. Vinteren 430 f.Kr. bliver til 429 f.Kr. Potidaea har nu været under belejring i 3 år. 3 år er ikke blot et abstrakt tal. Det er en periode, hvor børn er vokset op. En periode, hvor gamle mænd er døde. Ikke alle er sult, nogen slet og ret er alderdom. En periode, hvor bylivet er skrumpet ind til et enkelt instinkt. At overleve. Lagrene er tomme. Thukydid beskriver ikke de sidste måneder af belejringen indefra i detaljer, men han konstaterer det væsentligste. Potidæerne indleder på eget initiativ forhandlinger om overgivelse. Uden ydre pres på det givne tidspunkt. Simpelthen fordi der ikke er mere at spise. Dette er enden. De athenske strateger i lejren, Xenofon, Hestodoros og Phanomachos, modtager tilbuddet om forhandlinger. De accepterer. Og her sker noget, der senere vil vække større vrede i Athen end de 3 års belejring. Strategerne indgår en overgivelsesaftale på egen hånd, uden at konsultere folkeforsamlingen, uden at sende bud til Athen. Selvstændigt. Hvorfor? Thukydid forklarer det kort. De så deres troppers lidelser under sygdommen. De havde brug for at få det afsluttet. Den hær, der havde stået under disse mure i 3 år og overlevet pesten, var ikke en sejrherres hær. Det var udmattede mænd i rådnende barakker på en vindblæst landtange. Strategerne så på deres soldater og traf den beslutning, som mennesker, der står i virkeligheden og ikke blot læser rapporter, træffer. Betingelserne for overgivelsen er, efter antikkens krigsstandarder, milde. Meget milde. Mændene får lov at drage bort med 1 himation, en kappe. Kvinderne med 2. Børnene følger med dem. Alle garanteres liv og frihed. Hvor de vil drage hen, er deres egen sag. De får en lille sum penge til rejsen, nok til at nå den nærmeste venligsindede by. Ingen henrettelser. Intet slaveri. Ingen bliver solgt på markedet. Portene åbnes en vintermorgen. De drager ud. Tusindvis af mennesker. Mænd med en enkelt kappe over skuldrene. Kvinder med børn. Gamle mænd, der husker byen før belejringen. Hvordan den var, da handelsskibe anløb havnen, og der blev solgt fisk på agoraen. Den by findes ikke mere. Kun de afgnavede knogler af det, der engang var, står tilbage. Thukydid beskriver ikke selve processionen. Han konstaterer blot. De gik ud og spredtes, hver til sit. En kort sætning. Bag den ligger tusinder af skæbner, som historien ikke har bevaret navnene på. De athenske soldater står på begge sider af passagen. De ser til. Hvad ser de? Mennesker, der har holdt ud bag disse mure i 3 år. Mennesker, for hvis skyld de selv har tilbragt 3 år i en belejringslejr. For hvis skyld de har mistet kammerater til sygdom. For hvis skyld Athen har bortødslet 2.000 talenter sølv. De er tavse. Thukydid skriver ikke om triumf. Han skriver ikke om sejrsråb. Blot byen overgav sig. Folk gik ud. Selve byen, murene, husene, havnen, agoraen, overgår til Athen. Tom. Ikke brændt, ikke jævne med jorden. Blot tom. Faret ren af belejringen som med en kost. 3 års overlevelseskamp har efterladt spor, der taler for sig selv. Tomme lagre, forladte huse, mærker efter intermistiske bål, hvor de ikke burde være. Folk brændte møbler, siden træværk fra husene,
og til sidst alt, hvad der overhovedet kunne brænde. Athenske kolonister vil snart besætte stedet. Folkeforsamlingen i Athen har allerede besluttet det. Potidaea skal beboes af athenere. En ren tavle. En ny garnison af loyale borgere på den strategiske landtange. Men først kommer reaktionen på overgivelsesbetingelserne. Den er hård. Folkeforsamlingen i Athen syder af raseri. Ikke fordi byen overgav sig, det er kærkomment, men fordi betingelserne er for milde. Athen ønskede en anden afslutning. En klassisk afslutning for en oprørsk polis. Mændene henrettes, kvinderne og børnene sælges som slaver. Det er standarden. Det er det, man gør med de ulydige. Strategerne brød med standarden. Thukydid noterer athenernes utilfredshed, netop fordi de mente, at man kunne have opnået bedre betingelser. Strategerne anklages for at have overskredet deres beføjelser, for på egen hånd at have disponeret over en bys skæbne, som burde have tjent som et skræmmeeksempel for hele forbundet. Strategerne forsvarer sig. Hæren var udmattet. Sygdom. Vinter. Det var umuligt at fortsætte belejringen. De gjorde, hvad der var muligt. Formelt bliver de ikke straffet, men utilfredsheden ulmer. Kolonisterne ankommer. De besætter husene. De skiller sig af med resterne af de tidligere beboeres liv. Potidaea fortsætter med at eksistere, men nu som en athensk forpost, ikke som en levende polis med sin egen historie. De, der gik ud gennem portene den vintermorgen, spredtes over Chalkidiki. Nogen slog sig ned i nabobyerne. Nogen nåede Korinth, moderbyen, som aldrig sendte reel hjælp. Nogen forsvinder blot ud af kilderne. Historien sporer ikke flygtningen med samme omhu som slag. Potidaea som bystat med sit eget borgerskab, sine egne traditioner og sin egen skæbne ophørte med at eksistere. Ikke på en dag ved et stormløb, men langsomt. Over 3 år. Et menneske ad gangen. Dette er ikke en heroisk afslutning. Ikke det sidste slag ved porten. Blot folk, der gik ud. Spredtes. Og vejen uden for portene førte ingen steder hen. Og i Athen, hvor de overlevende soldater fra belejringskorpset vendte tilbage, mødte de ikke triumf. De mødte en by, der selv knap havde overlevet pesten. Tomme huse, friske grave og en statskasse, der så helt anderledes ud end 3 år tidligere. 2.000 talenter sølv. Tabt. Uigenkaldeligt. Dette er ikke et abstrakt tal. Det er konkrete konsekvenser, som Athen vil mærke øjeblikkeligt. Den ukrænkelige reserve, som Perikles vogtede over til brug i en stor krig, netop den krig var allerede begyndt. Sparta havde invaderet Attika allerede i 431 f.Kr. Det Peloponnesiske forbund var i bevægelse. Og Athen går ind i denne krig med en statskasse, som Potidaea har tømt til det halve. Perikles taler for folkeforsamlingen, for sidste gang med fuld styrke. Han forsvarer sin strategi, forklarer, at alt går efter planen, at flåden behersker havet, at statskassen vil holde, at Sparta ikke kan besejre Athen, kun udmatte dem. Han idømmes en bøde. Folkeforsamlingen, der er rasende over tabene og pesten, pålægger Perikles en pengebøde. Thukydid nævner beløbet, alt efter kilde, mellem 15 og 50 talenter. Kort efter bliver han genvalgt som strateg. Det athenske demokrati er i stand til på én gang at straffe en mand og samtidig anerkende, at han er uundværlig. Perikles overlever kun denne ydmygelse i kort tid. Pesten vender tilbage til ham personligt. Ikke som et akut udbrud, men som en langsom svækkelse. Han mister venner. Han mister sine sønner. Begge de legitime. Han opnår Athens borgerskab til sin uægte søn, Perikles den yngre, ved at omgå sin egen lov, som han selv havde fået vedtaget 30 år tidligere.
Folkeforsamlingen accepterer det af respekt for den døende. I efteråret 429 f.Kr. dør Perikles. Thukydid runder hans liv af med ord, der lyder som en gravskrift over en hel epoke. Under ham var Athen kun et demokrati af navn, men i virkeligheden styret af den første borger. Efter ham var det hverken det ene eller det andet i fuld grad. Byen, han byggede gennem 30 år, står tilbage. Parthenon står. Flåden eksisterer. Systemet fungerer. Men manden, der holdt alle tråde i sin hånd, er væk. I dette billede er Potidaea ikke den direkte årsag til Perikles' død. Men den er en del af den kæde, der dræbte ham. Pesten kom til Athen via Piræus. Til Piræus via handelsruterne. Havneren bragte den til Potidaea. Potidaea krævede havneren. Havneren var nødvendig, fordi belejringen trak ud. Belejringen trak ud, fordi en lille by besluttede ikke at bøje sig. Alt hænger sammen. Alt udspringer af hinanden. Athen befolker Potidaea med kolonister. Den strategiske landtange er nu under kontrol. Målet er nået. Man kan betragte det som en sejr. Men lad os se på resultaterne uden retorik. 2.000 talenter er brugt. Det er penge, som flåden vil mangle i krigens kritiske øjeblikke. Penge, der ikke kan bruges på allierede, som skal holdes til ilden med gaver og garantier. Penge, der ikke kan bruges på byggerier, der sikrer den athenske borgers politiske loyalitet. Flere tusind hoplitter døde ved Potidaea. De fleste ikke i kamp, men af sygdom. Det er erfarne soldater, som ikke kan erstattes hurtigt. Perikles er død. Hans efterfølgere er mænd af en anden støbning. Kleon, Nikias, senere Alkibiades. Hver især klogere end gennemsnittet, men ingen af dem formår at holde sammen på systemet, som han gjorde. Den peloponnesiske krig fortsætter. Den vil vare yderligere 25 år efter Potidaeas fald. Den vil ende med Athens overgivelse, nedrivningen af de lange mure, flådens ødelæggelse og en spartansk garnison i byen. Guldalderen, der begyndte efter Salamis, slutter i 404 f.Kr. med et nederlag, som Athen aldrig for alvor vil rejse sig fra. Kan man drage en lige linje fra Potidaea til denne afslutning? Nej. Historien fungerer ikke gennem én enkelt årsag. Men Potidaea var den første og dyreste lektion i krig, som Athen aldrig lærte. Lektionen er enkel. Et imperium, der ikke kan tillade, at en eneste by gør modstand ustraffet, er dømt til at bruge uforholdsmæssige ressourcer på at opretholde frygt. Frygt er et kostbart brændstof. Det kræver konstant fornyelse. Hvert nyt eksempel koster mere end det forrige. Dette er ikke strategi. Det er en afhængighed. Det megariske dekret, som Perikles nægtede at ophæve, selv under trussel om krig, udsprang af samme logik. Man må ikke vise svaghed. Man må ikke vige. Man må ikke tillade nogen at tro, at Athen kan presses. Som følge af denne logik ved Athen ingen steder, og endte i krig med Potidaea i nord, Megara i vest, Sparta i syd og pesten inden for egne mure. Alt på samme tid. Thukydid skriver sin historie med viden om, hvordan det hele ender. Han indleder den med ordene om, at denne krig var den største omvæltning for hellenerne. Større end perserkrigene. Større end alt, hvad der var gået forud. Han har ret. Og helt i begyndelsen af denne omvæltning står en lille by på en smal landtange. En by, der ikke ville rive sin mur ned, udlevere gidsler eller fordrive sine embedsmænd. Dette er ikke en heroisk fortælling om kampen for frihed. Potidaea vandt ikke. Dens borgere gik ud af portene med en enkelt kappe og forsvandt i vintermørket i Chalkidiki. Det er heller ikke en historie om styrkens triumf. Athen vandt og fik en tom by til en pris, der underminerede deres evne til at føre den krig, der allerede rasede omkring dem.
Dette er historien om, hvordan et stort system ødelægger sig selv ved at insistere på absolut kontrol. Hvordan imperial logik, at man ikke kan tillade en eneste undtagelse, bliver til en mekanisme for selvdestruktion. 2.000 talenter. 3 år. Tusinder er døde i belejringslejren. Pesten, der ankom med forstærkningsskibene. Perikles, der døde i efteråret efter sejren. Var det værd for en enkelt by på Pallenes landtange? Skatmesterne på Akropolis kendte svaret. De huggede det i sten, kolonne for kolonne. Stenen kommenterer ikke. Den tæller bare.